Folkens, i dag der spiller vi CSGO. Spurt. Ja, spurt. Ja, Hvem siger spurt? Det har du selv sagt. Det har du selv sagt. Ha! Det bliver en stor fed pik. Face, mand. Det bliver en stor fed pik. Hallo, vi skal i gang. En kæmpe pik. Jeg starter om 10, 9, 8, Har du startet mappet overhovedet? 6, 5, 4, 3, 2, Du skal genstarte dit CS og så op igen, Niklas. bum. Ja, det. Jeg ved Snart ikke, bras. på next. Det gør jeg ikke. Jo, hold din kæft. Hold sig selv kæft. Er det godt, dog? Fem ikke mig, der siger. Ja, det er godt, du. Kom så. Ja, det er jeg dog i gang med. Puha, Skal der lige ind først, jo. Og lige have kæft dem Ellers der får bots du der. et slag. En motherfucking pig. En morfucking kæmpe pik. Altså, jeg ved En godt, motherfucking man siger fed Nico. det her, det kommer altså på YT. På YT. Oh my god, Det gør YT. det. Hey Niklas, har du hørt, at jeg har vundet helt vildt? Nej. Han... Det er fandme et dejligt crush. Det er Men men jeg- Hallo, det er Nej, jo men mega jeg- snyd, det her. Det er jo pisse Hvorfor? snyd. Nej, det er ikke. Nu må I fandme lige... Altså godt, han er global smurf. Ej, okay, vi Hvem? prøver. Ja. Kan I stadigvæk høre, at jeg sidder og spiser slik? Ja, det Vi skal jo have det der map, hvor vi kan Ja. skyde hinanden til sidst. Ja, man kan jo godt skyde hinanden her i. Det er ligesom det spil går ud på. Jamen Men altså, Niklas, jeg har fået mig en bajonet safari. Nej, hvorfor skal jeg være med ham den dårlige? Men Niklas, jeg har fået mig en bajonet safari match med min smurf. Og den har jeg. Jeg har Niklas. Se, jeg sidder bare og spiller med Jeg skal lige i gang igen, mand. Niklas, hører du mig? Ja, jeg kan godt. Men den er bare kommet til at trade over til min lillebror, så han har den i en uge nu. Jeg skal lige give og vente. Jeg skal lige i gang. skal du lige det? Jamen, jeg har ikke spillet lige over endnu. Det er så mærkeligt, at du ikke spiller hvad fanden det hedder? I hverdagen nu. Ja, Jeg er træls. fordi der er for mange lektier. Ja, ja. Hvor er du dårlig. Hvad? Det her map, det er altså ikke særlig godt. Nej, det er lort. Og så er den der, hvordan man kan skyde den til sidst. Ja, okay, så luk lige ud af den her. Eller, ja, jeg kan til at skyde ud nu. Så inviterer jeg mig Ellers lige får til. du en flad. Eller Får en pølser. flad. Lukas han er lidt Tager homo, bare den her, hvor fordi man kan han skyde får hinanden. stivpik af det sådan der drenge. Og Patrick han ligger som rødspætte, når han sover. Og det er så sjovt at se på. Og Lukas han får stivpik af det. Ej, det ryger jeg til på YT, det her. Og... Nej! Jo, det gør. Og Patrick han ligger der på Hallo, Lukas, jeg sidder toilettet. optaget hele tiden. Jeg er sgu ligeglad, hvis du lægger den ud. Det gør jeg. Og Bag Hans. Ja, ja. For helvede, så sidder jeg bare her og slik, mand. Nej. Så sidder du bare og filmer det hele. Ja, For fanden. det er så godt. Det Er du så på godt. vej? Det bliver fandme godt, det her. Nå, ja. Jeg vil lige have noget julemusik. Det er utroligt, du skal filme, når jeg spiller af helvede til. Sådan er det bare. Sådan er det bare. Jeg skal sgu da have noget godt til. Og lige i gang. Jamen, jeg forstår ikke. Wow. No. Jeg har ikke købt nogle andre våben her. Jo, du kan godt købe det. Wow. Fuck det må jeg ikke. For helvede.
Motherfucking red line. Han er low, Nikolaj. Han har 46 HP. Bare fyr mig. Så vis kniven for helvede. Hvad? Du skal da huske at vise din kniv. Jeg tror du var taknemmelig. Du lår. Han har 10 HP tilbage, Patrick. Ah, Ej. Nå, shit. Jeg glemmer det også altid. Det var sgu ikke mening. Hvor fanden da? Hvad fanden? Nå. Skud for. Det var sgu ikke mening. hvad fanden er det? For et lortespil? Det skulle da pisse godt for. Men hvad Lol. det kom bare fra alle sider, ikke? Ja, det er dejligt. Skyder han nu? Men jeg skal lige i gang. Jeg skal lige igennem. For satan da. Få dig flæk. Du hacker. I får en tur med morfar sammen. Du fucking lort. Ja, det gør du. Eller hvad sker der, for jeg ikke rammer en skid? Ja, No Shit. lort. men fanden. Hvad? Hvad? Fy pik, man. Du skal bare starte med at skyde hinanden her. Nej, man må sgu lige i starten. Det er fordi, jeg troede, han skød mig til start. Ej. Nej. Fuck you. Hvor fanden købte jeg en fucking... Nej, Patrick han har 10 HP igen. 10 HP. Fucking 10 HP. Ham burde du få. Yes. Jeg skal sgu aldrig til aldrig der. Ej, paller. Nej, han har 10 HP igen. Ja, det er. Nå! Hold kæft, det er en auto-noob, mand. Ej, Hvad? kan man Hacker. kan man ikke få AK? Du hacker. Nej, det kan jeg ikke. Så er du godt faktisk med det. Ej, paller. Bælger. Ja, kill me, man. I just not thought. Toby. Jeg er stille, mand. Hold kæft, det er en amatør. Ej, jeg er lort, ja. Fuck dig. Lort. Jeg er lort. Han er røgnet op i GN3. Ja. Nej. Hvem er det? Vi har David. Er det? Ja. Game 3 easy. Han skrev det til dig også. Jeg sutter pæk. Nej. 22 kun. Man kan du få AK. Det er fordi jeg er på T. Hvor mange penge kan man lige have her i? Det er crush her, ikke? Og det ryster. Står bare og tager mine Sådan er æg. pæk. Hvad fanden sker der? Ja, det er dejligt. Jeg Nu fik er jeg en været på tyk. CC. Nu er jeg gået på T. Så er jeg også... Hvad er jeg så?
Det er T, så jeg CC. Ja, det er godt. Fordi I er også så lort, jo. Hey, jeg er ikke med. Fuck jer, mand. Du lort. Nej. Jamen, altså, jeg kan godt lide min redline. Ready for this action. Ramte jeg noget? Ej, paller. Nej, noget fucking pig. Så er han også gå. Det er Julie. Nej, Niklas. Men hun kunne sgu godt lide det. Julie. Hva? Julie. Ej, fuck dig. Det går klar over det her, det kommer. Kan du godt lide hende? Nej. Åh. Der var en grund til, at du altid går ud med hende. Eller det mener jeg kende. Det tror jeg da også. Ja. Det kunne man nok. Det er den der. Der er der vist en, der lige blev pustet der. Ramte jeg? Lol, jeg ramte dig. For helvede, lov til. Nej! Det var sgu Hvad ikke lige... du ikke får mig? Jeg kan ikke finde ud af det her fucking spil, mand. Ej. Men Hacker. Hacker. man må fucking ikke skyde i start. Er det godt da? Sagde hun også gå. 89 er han skadet. 89, Nikolaj. 11 HP. Ret til ham, hvis du. Er det godt altså? Det er også ret, når man er MG2. Ej. Åh. Det er som taten, der er en, der flækker derovre. Nu skal jeg kigge. Nej. Er det godt hals? Lol. Hvordan kan I få AV? Den køber. Nå. You know, Jamen, jeg tror, man skal skrive noget console for det. nej. Åh, jeg nåede lige at få Kenny ind, jeg døde, mand. Okay. Nice, Nikolaj. Bayonets er fejl, mand. Touch or kick. Du er så Lort, mand. Du er bare pisse forvirret, Niklas. Ja, det er bedst shit. Hvor var lige hårdt lige? Tiki. Oh my god. Wow. Wow. Hvad? Only Deagle fra nu af. Altså efter den her runde her. Efter den her runde her, så er der Only Deagle. Only Deagle. Den her, nu. Ja, Only Deagle. Ej, baller. Altså, det er only Eller Deagle. Only Deagle. Er du tom eller sådan noget? Det er heller ikke Deagle, det der. Oh shit. Læg alligevel. Nej. Ja, only Deagle igen. Okay. Jeg får dig væk med det lort her. Nej. Fordi den ude med delen også stod mig. Ej. Han har det fucking lidt HP.
Nej, Jeg havde 6 HP tilbage. nå, nu stopper jeg fandme den her optagelse. Vi tager lige 2 mere af de her. I Jamen, jeg stopper bare. I don't wanna Ses, lot. Jeg går til.